Okay, så er jeg en her. Ja, så prøv at se. Der er et andet, der har en eller anden. Det er et eller andet koordinatsystem. Det er et koordinatsystem, som jeg har lyst til. Så altså, vi laver det som en ortogonalbasis af enhedsvektorer, som vi definerer fra 1 til 2 til 3. Og derefter så kan vi jo også indtage med definere et nyt koordinatsystem. Næsten her, der roterer. Det faste roterer vi med en overskrift eller noget, og der roterer uden en overskrift. Så vi vil have et til koordinatsæt. Hvis vi så har en vektor, som i det her rum, som vi kalder noget, så kan den her vektor både beskrives som det gamle koordinatsystem, eller det faste, som kalder vores koordinatsystem, og det kan også beskrives fra vores roterende koordinatsystem. Det betyder, at den her vektor er noget, som ikke er planet. Det vil kunne skrives som en eller anden binar kombination af noget bringet med din faste koordinatsystem, men det kan også beskrives ud fra et roterende koordinatsystem. Derved så vil vi faktisk have, at det være to måder at slå sammen på. Så lad os prøve at sammenligne, hvad der sker. Så der er en infinitesimal ændring i det her system. Så vil det er noget over det til samme tiden i vores linearsystem. Så vil vi have, at i den her, hvor koordinatsystemet er fast, der vil vi altid have, at den eneste ændring, som skydes den her, nu kunne jeg bare over en Newtons operation, det er den her, den ændrer sig. Mens at hvor at både den her vektor kan rotere og koordinatsættet kan rotere, så kan den her beskrives som rotation, ændringen i sædet vektoren. Den kan også beskrives som ændringen i enhedsvektoren. Derved, hvis vi sammenligner de her to størrelser, så kan vi se, at hvis nu vi kalder den her d er noget over dt body, fordi det sætter vores body her. Så når vægten peger ud med en eller anden partikel, en eller anden type massemiddelpunkt, så vil den her ændring beskrive ændringen, som vores masse har. Men hvad den her, det her term her, det er måske meget godt lige at undersøge, hvad det betyder. Så hvis vi lige prøver at opskrive, hvad er ændringen i vores roterende enhedsvektor. Den vil være en eller anden linear kombination af en eller anden meget lille koefficient, som afhænger af j, præget på den j-ede vektor, enhedsvektor. Det betyder, at hvis vi tegner det, vi vil have en eller anden natsystem, som roterer med mega den her vej. Så vil vi have, at vi vil have en DE her, vi vil have en eller anden DE her, vi vil have en eller anden ændring hos koordinaten her, og så vil vi også mega være her. Og det kan være 1, det kan være, at den her vil være 1, og så den her vil 2, så ændringen her vil være noget af en koefficient, og så ændringen af den her vektor, ændringen af koordinatsystem. Så nu har vi den her. Lad os prøve at se, at den her kan vi beskrive, så vi skriver den her store omega. Vi skriver den på en lidt anderledes måde. Så vi skriver, at vi har, at delta IJ, det skrives som en eller anden nok delta IJ K, hvor vi har IJ E J. Det betyder, at hvis vi har 1, 2, det vil så delta 3, eller 2 E,
så laver jeg en kort afledning af den her. Så vi have D i kort afledning, T. Det må altså være lige med en sang, som fjerner. Så det må være det må være lige med omega kryds er noget. Fordi hvis vi udleder den her, hvis vi udleder den, så den første kan vi jo skrive som omega som 1, der forsvinder, 2, 3, 2 den der, plus minus 2 i 3. Så det kan vi skrive på den her form. Men det kan også skrive, så ser vi også meget hurtigt. Det er krydsprodukt med omega krydset med enhedsvektoren. Krydset med enhedsvektoren. Okay, så vi kan sige, at vi kan skrive den her på den her måde, hvor at vi har defineret omega er lige med d e i over d t. Så nu har vi den her generalrelation. Lad os prøve så at se, hvad der sker, hvis vi propper den ind i vores oprindelige ligning for rotationen til den her ligning. Det betyder reelt, at vi får, at den her ligning, når det er noget, dt body plus omega kryds er noget. Så nu er der en generel relation fra rotation. Men jeg så sige, at vores rotation den accelererer. Nu har vi altid at vores rotation er konstant. Jeg så sige, hvad skal der så, hvis vi har en accelererende rotation? Så vi vil godt finde, hvad det er noget over dt i anden. Men så tager vi bare ud fra den her rotation 2 gange. Vi har d over dt plus omega kryds. Ja, d over dt er noget plus omega kryds er noget. Så vil vi have, at det vil lige med. Vi har de her to, det vil være d er noget og t. Vi skal selvfølgelig tage her body. Vi har den der, har vi det omega over dt kryds noget, kryds er noget kryds det omega over det er noget over dt body. Har vi den der, men det er jo bare den der to til forvejen, hvor omega kryds er noget. Så det er det, vi får, at vi har en acceleration i vores rotation. Jeg synes, at vi også har en acceleration, så vi skulle lægge lidt ud over, at den der kan vi sige både accelererer den vej og roterer. Hvad er der så sket? Så vil vi have den her heroppe. Den vil vi kunne skrive, hvor at vi siger, er noget på det r plus accelerationen. Den her, den kan så også skrives som dr, dt, det er noget, det er tm plus d a over dt initial. Okay, det betyder, så har vi den relation, så det betyder bare, at vi får den her heroppe. Så vi tager en acceleration, så vi vil have det her udtryk. Så anden der, initial. Okay, vil jeg så sige, at vores... Lad os så se, hvad er den Newtons lov til det her system. Hvis vi har... vi ved altid Newtons lov, vi skriver så på den her generelle måde. Newtons lov er altså skrives op som kraften tilfælde, altså lige med massen, og så accelerationen og den initial system. Så finder vi godt ud af, at vi har den her relation. Hvis nu vi godt kan finde, at det er noget body, så vi har det er noget over 2 t body. Så har vi f minus alt det der
at hvis vi lader vores, vi ser hurtigt, at det her, det var altså totalkraften. Det her, meget mærkeligt. Altså der står mere der, mere her. Det der viruskraften. Og det her, det er en kraft, der skyldes accelerationen af koordinatsystemet. Og det skyldes den lineære acceleration. Det vil sige, at hvis vi ikke har nogen acceleration, og vi har ikke nogen rotation, så forsvinder adfærdighed og kommer tilbage til Newtons lov, som siger, at masser på alt det her. Okay. Så hvis jeg så kommer frem til Newtons lov i en meget forsimplet tilstand. Det var